Jeppe og jeg har skrevet om kokain. Kokain er et rusmiddel, der påvirker hjernens belønningssystem. Helt præcist påvirker kokain nogle forskellige transmitterstoffer, der bliver udskilt i belønningssystemet. Dette kan resultere i velvære og glæde, og det er derfor, at misbrugere indtager kokain. Som sagt påvirker kokain nogle transmitterstoffer i belønningssystemet, som er med til at give misbrugeren følelsen af glæde. Kokain har den virkning, at den blokerer nogle receptorer, der sidder på den præsynaptiske endeknop, som genoptager det overskydende transmitterstof, der befinder sig i den synaptiske kløft. Billedet nedenfor viser kokains påvirkning på videreførelsen af impulser fra det præsynaptiske neuron til det postsynaptiske neuron. Billedet illustrerer videreførelsen af impulser fra det præsynaptiske endeknop til det postsynaptiske neuron. Den præsynaptiske neuron indeholder vesikler, hvori transmitterstoffer befinder sig. Det er disse transmitterstoffer, der giver følelsen af lykke og glæde. I dette tilfælde er det dopamin, der er et centralt transmitterstof. Både på den præsynaptiske endeknop og den postsynaptiske neuron sidder der receptorer, som binder transmitterstofferne til sig. Vesiklerne vandrer ned til endeknoppens membran og udtømmer sit indhold af transmitterstof. Her bliver dopamin udskilt i synapsekløften og derefter optaget af receptorerne på det postsynaptiske neuron. Men som kokains virkning er at blokere for genoptagelsen af det overskydende transmitterstof i synapsekløften, medfører det til, at der befinder sig en høj koncentration af dopamin i synapsekløften. Dette medfører til følelsen af glæde og velvære. Indtagelse af kokain kan medføre til restløshed, irritation, anspændthed eller angst eller paranoia. I gentagne indtagelser af kokain vil man opnå en vis tolerance over for det, og man vil derfor have brug for en større mængde for at opnå samme virkning som ved første indtagelse. Akkurat ligesom den tolerance, man bygger op over for alkohol ved gentagne indtagelser af dette. Selvom den ønskede virkning bliver mindre, falder risikoen for kramper og uregelmæssig hjerterytme ikke, og man vil derfor oftere se dødsfald hos dem, der indtager den største mængde kokain. Grundet kokains nedsættende virkning på appetitten kan der også forekomme fejlernæring hos misbrugeren, og hun kan dø af mangel på vigtige næringsstoffer. Kokain kan indtages ved både indsprøjtning og ved at sniffe det. Et tegn på gentagende stiftning af kokain vil være en nedsat lugtesans, uprovokeret næseblod og kronisk løbende næse. Kokain kan hjælpe til et forbedret humør, en øget selvtillid, hurtige reaktioner samt en udskydning af søvntrang og appetit. En mulig behandlingsmetode er en substitutionsbehandling med metadon. Dette kræver dog, at patienten eller misbrugeren er indstillet på fuldstændig at lægge stofferne på hylden. Da kokain sagtens skal indtages under substitutionsbehandlingen med metadon, er det helt op til misbrugeren selv, om han eller hun vil gøre noget ved stofmisbrug.